Min nye musemotter kan nu købes på maxa.dk, og den kan fås i stor og i lille, som I ser her. Og der er begrænset antal, så skynd jer med at købe en. What up boys and girls, Maxa her, og velkommen til en ny Fortnite reaktionsvideo. I dag skal vi reagere til Noob vs Pro vs Hackers, og jeg har reageret til det her en gang, og det er ved at være, hvad, 1-2 år siden, og den tog I super godt imod. I hvert fald så vil jeg lave en giveaway på et tilfældigt skin fra itemshoppen. Vinderen kan selv vælge, hvad for et skin de vil have i itemshoppen, så nummer 1, husk at like videoen. Nummer 2, selvfølgelig subscribe til kanalen. Som nummer 3, selvfølgelig smid en kommentar nedenunder. Selvfølgelig som nummer 4, gå ind og brug min supporter creator kode trits_maxa33, og som det aller sidste, så skal I dele det med en, med jeres allerbedste ven. Skal I dele den her video med jeres allerbedste ven, og så kan du altså få muligheden for at vinde tilfældig skin for itemshoppen. Så held og lykke til alle sammen. Jeg finder vinderen i løbet af et par dage, så jeg tænker bare, at vi skal springe ud i videoen med det samme. Yes, press like for good luck next game. Husk nu at trykke like, for I lige får held til næste game og vinder det, ikke, i Fortnite. Let's go, man. Let's get started, folkens. Lad os se første klip her. Noob, vi har Noob. Det er banana, det her. Det er som sagt, for hvad? Det her, det er i hvert fald et par seasons siden, i hvert fald. Det er næsten et år siden. Men jeg synes, det var griner nok at reagere til den her video, fordi det var en af de mest populære Noob vs Pro vs Hackers. Og savner I de gamle The Rig her. Der, hvor man kunne finde Boon og så videre i Walden. Ah, rest in peace, man. Det er så uheldigt. Banana. Skulle forestille sig at være James Bond banana der. Igen banana, men formoder at dræbe sig selv til fall damage. Vi har Noob igen her. Lad os se her. Han scanner simpelthen. Ej, okay, hvad kommer der til at ske? Åbner han igen, eller hvad sker der? Okay. Jeg ved ikke, hvem var Noob'en af de to, der pickaxede, tænker jeg. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår det her. Ej, nej, nej, så løber de direkte ind i ham. Ja, endnu en ny noob det her. Endnu en ny, ja, Maxa kan virkelig snakke i dag. Altså, det er i hvert fald Maxas dansskole XD. Vi har simpelthen hende med. Det er også træls. Eller, jeg kan få en oversættelse, tak. Vi har endnu en noob her. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Møder The Walden her. Ej, nej, nej, nej. Kaster nades på sig selv her. Den kender vi alle sammen. Den har jeg selv lavet. Den har jeg virkelig også selv lavet. Jeg har faktisk noget, jeg overvejer at lave, for jeg har fundet en masse gamle clips fra dengang, jeg spillede Fortnite, der aldrig er blevet vist i starten, sådan for et år siden og to år siden. Er det noget, folk godt kunne tænke sig at se? Jeg lavede en video med, jeg lavede sådan en Twitch highlight video igen. Det er blevet efterspurgt. Det lavede jeg sygt meget før hen i tiden. Det var rigtig populært. Ej, du dør jeg simpelthen ikke til den der. Du skal cone den. Så er det mindste løb væk fra den, så kone den. Ej. Nej, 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 nej. Kone den. Det ved vi alle sammen, man skal kone dem. Men nej, nej. Det kunne han ikke finde ud af. Vi har en noob her i en papkasse. Endnu en agent banan. Hvis der er shark her, okay, hvad laver han? Okay, han har virkelig intet at bygge med her. Ej, det er virkelig også rip, det der. Jeg føler med det. Hvorfor er der så mange noobs i starten? Er det kun noobs, eller hvad? Eller er der også pros? Ikke at der er noget i vejen at være noob, men det plejer at være sådan lidt en blanding af det hele, så vi lige får lov til at se hackers og sådan noget. Okay. Okay, det er... Ej, det er også rip. Det er virkelig også rip. Altså, minigun var også seriøst alt for OP. Minigun var så hjernedød OP. Det var helt sindssygt, okay? Altså. At bruge den i arena, kan jeg huske, det var fuldstændig hjernedødt. Okay. Hvad laver ham der? Ej, hvis han... Sådan lidt, hvem er noob'en her? Det er sådan det, jeg tænker over. Okay, det er tid til pro nu. Tid til noget pro her. Altså, er det bare den samme spiller, der spiller hver gang, eller hvad? IX der. Men lad os se. Ej. Nå, jeg troede lige, det var Nate, sorry. Jeg troede lige, det var Nate. Det var derfor. 200 IQ lige kaste den der ned. One pump. Vi har Eugen. Savner I Eugen egentlig? Den havde jeg faktisk helt glemt. Jeg med lang tid siden, jeg har brugt den. Boom! Jeg ved ikke, hvor meget pro der er i det der, men... jeg tænker bare, det er en normal spiller, det her. Jeg vil ikke sige, det her det er pro. Det vil jeg sgu ikke sige, det er pro. Altså, når jeg tænker pro, så tænker jeg sådan noget Booga, Mongrel,
Tfue. En eller anden sindssyg bygger. Det er ikke ligefrem det der. Det er jo bare Arabs play. Der er ikke noget form for pro der. Vi er bare blevet narret, mand. Altså ikke fordi det der, det har jeg heller ikke, slet ikke gjort selv. XD. Vi har en pro endnu en gang, og det er den samme spiller. Vi er bare totalt... Ej, han bruger bare sig selv. Hvordan kan han både være noob og pro? Altså, er han så også hacker, eller hvad? Det er bare den samme spiller hver gang, mand. Men det er godt musik. Husk nu, at I kan få Max at drikke dunk ind på maxa.dk, folkens. Hvis I gerne vil være, have jeres vand, eller bare jeres sodavand, eller jeres saftevand til at smage endnu bedre, så skal I da have fat i sådan Max at drikke dunk ind på maxa.dk. Lad os se her. Boom, baby! Altså... Ekstrem. Jeg savner i hvert fald grappler. Jeg savner grappler. Der var eddermame sindssygt. Lad os se her. Boom her. Boom, baby. Boom, baby. Nå, okay. Altså, hvis han var pro, havde han nok nakket ham der. Altså, hvis ham her han er pro, så er jeg altså også pro. Er vi enige om det? XD. Eller hvad siger I, folkens? Så er der altså mange, der er pros, hvis det der, det er meget Aris play, det der. Det er sådan meget normalt. Vi har... drumgun, den savner jeg virkelig også. Jeg savner virkelig også drumgun, mand. Så jeg håber i hvert fald, der kommer et eller andet sindssygt klip snart. Det er jo... Jeg burde altså gå pro. XD. Ej, hvad hedder det? Folkens, har I set Ultra Gaming? Jeg vandt Ultra Gaming. Hvad hedder det? Runden der, og jeg skal med i semifinalerne. Jeg havde ikke engang selv set den komme, at jeg vandt. Hvad sker der lige for det? Hvis I ikke har set den, så er den også ude på YouTube. Virkelig, virkelig en fed video. Jeg har gjort rigtig meget ud af, både med fysikkes perspektiv og med musikmæssigt og sådan noget. Virkelig, virkelig en fed video. Men vi har ham her med nades. Altså, jeg siger ikke, at jeg har nated, og så har jeg dræbt et helt squad, men det har jeg. Det er da mere end vildere end det der, XD. Jeg ved godt, at jeg blamer ham her sygt meget, men du ved, man kan jo ikke kalde videoen nu vs. pro vs. hacker, og så er det ham selv, der spiller. Altså, når jeg tænker det, så er det forskellige spillere, men åbenbart ikke. Lad os se her. Jeg får simpelthen en kill her. Hvad tænker I angående det? Er I ikke enige med mig? Jeg er i hvert fald sådan lidt. Okay. Så er jeg altså også pro. Nå. Endnu en pro. Det er okay snipe det der. Ikke det vilde. Ikke at jeg har gjort det der. Jeg har skudt tre ud for en flyvemaskine, men det har jeg. Hvis I kan huske det gamle klip, kan I huske det med mig? Jeg overvejer lidt at sådan lave en video, hvor vi reagerer til nogle af mine bedste clips og sådan noget. Eller bare bedste games igennem tiden. Kunne det ikke være fedt nok at se? Sådan bare for sjov. Synes jeg i hvert fald selv. Han får da i hvert fald snipet nogen derop fra. Hvis han var pro, havde ramt det XD. Er det Thomas HD? XD. Going all in with the snipe, man. Okay, hacker her. Og det er den samme spiller igen. Så han er både hacker, han er pro og noob. Ja, yeah, seems legit. Hvad skal der ske her? Altså, har den der bare evigt liv, eller hvad sker der? Er den bugget? Hvor der was? Okay, den er bugget på en eller anden måde. Hvad er det, vi skal se? Hvad er det, vi skal se her? Okay, den virker lidt bugget. Det er en glitch, det der. Det er mere en glitch. Det er ikke et hack. Okay, så kan han bare sidde derinde og... Ej, det ville faktisk være sindssygt, hvis det var zonemæssigt. Den sidste zone, imagine lige at være det der. Det kunne faktisk være ret OP. Så bare sidde derinde og gemme sig. Men jeg tror altså, den er bugget. Den er mere glitchet. Jeg vil mere kalde det en glitch end en hack.
Tænker jeg i hvert fald. Men han sidder bare derinde og camper, eller hvad? Little camper. Så skal der lige danses derinde også. Ja, ja. Jamen, er der mere end det egentlig? Nej, det virker til, at det er det sidste her, folk. Folkens, jeg ved ikke lige, hvad der gik. Jeg tænkte, når vi skulle se den her video her, så var det sådan forskellige folk, fordi vi har reageret til det her før, og det var sådan, du ved, så var det noobs, så var det pros, vi så på, så var det på hacker, men det var basically den samme spiller, vi så på, så vi blev alle sammen snydt her, XD. Men i hvert fald, folkens, jeg håber, I kunne lide den her reaktionsvideo, og hvis I ser flere af de reaktionsvideoer, husk at smash et like, selvfølgelig smid en kommentar, og husk, at jeg kører en giveaway der i starten af videoen, og så må jeg have det, som I ser ud. Og husk nu, jeg har lavet en ny YouTube-kanal, hvor at jeg uploader vlogs og sådan noget. René Makkerpilli, der er link i beskrivelsen til den, eller så hedder den bare René Makkerpilli. Gå ind og subscribe til den. Den har allerede 8.000 subs, hvilket jeg sætter virkelig pris på. Og så må jeg have det, som ser ud pissegodt. Og så ses vi i min næste video. Hej hej. Okay.